sammen, og velkommen til denne video. I dag så skal mig og Googie sidde og spille noget Fortnite. Ja, så det er Googie. Julia, hvad skal vi spille? Fortnite. Det er det allerede. Star Wars. Hvad er der overhovedet i shop? Oh my god. Det er hul. Oh my god. Han har nok den største hitbox-server. Nå. Okay, men hvor er godt at have. Ninja Turtles! Jeg kan godt at have en skin. Julia, der er Ninja Turtles. Spider-Man. Spider-Man? Nå. Oh, en wannabe Spider-Man. Oh, ja. Mary Jane. Ninja Turtles. Ja. Han De er her også. oh my god. Hvis du ikke vidste det, så er Ninja Turtles så faktisk også. Ja, så det er Det kan også en. Endnu flere collabs. selvom at Ninja Turtles har været. Ja. Du må nok godt have, at det kommer flere gange. Skal vi se det over. Så er det ikke helt godt. Så det er ikke lige over. Du tænker heller ikke så meget. Og det kan være Ja, det er rigtigt. Julian tænker ikke sådan helt så meget. Kunne det... Jo, nu er mit logo. Ja. det er stadig din logo. Okay, mit lige logo. Hvornår Nu er vi i bussen. seriøst? Yes. For Ja. fuck's sake. Okay, Julian. Like. Ja, Jule, vi lander der nu, hvor det jeg har sat, ikke? Ja, okay. Ja. Hopse. Så er det eddermame bare på vej ned og dræbe folk. Er det ikke rigtigt, Jule? Mand. Det er også bare træls. Der lå du min hybrid. What the fuck? Okay, hvorfor er der så mange, der lander her? Det kan jeg ikke lide. Det ved jeg ikke. Det jeg ved, det er jeg har en gun. Det jeg ved, det er, at jeg har en. Jo, nu har jeg. En dog. Giv mig lige en shotgun, tak. Jo. Nå, han tog min kill. Dø! Sådan der. Jeg har dræbt et hold, Jule. Et hold. Ja. Så er det bare Som, lige 88 som ikke var på hold sammen, men ja. Alt i alt et hold. Ja. Og jeg får endnu en her. Hello mate, du kan ikke bare stå og gemme dig. Og husk at like og subscribe og join min Discord server nede i beskrivelsen. Er det rigtigt, Julie? Du skal join min Discord server. Sådan der. Har du brug for en mini? Nej, jeg har. Kast! Ja, Men jeg har mini. ikke. Nej, jeg har allerede 3. Jo. Men jeg har ikke. Jamen, så kan du have... Nå. Efter ham! Han
engang nok helt til at høre. Jeg er lige efter en her. Level up. Ja, han kørte væk i en bil. Hjem på. Han har vand! Han har waterbending! Ja, jeg dræbte ham. Jeg har også dræbt ham. Giv mig så en waterbending. Ja, bilen holder stille, så jeg tror meget, at han... Train station. Han healer derinde. Forkert. Forkert bending. Den tager jeg også. Jo, han er her. Au, Jule, hjælp mig. Jeg har næsten det. Godt. Han er inde på badeværelset. Han er derinde og gemmer sig. Godt, det der. Jeg vil godt have det der medkit. Han havde en Jesus bedre SMG. Christ. Ja, tak. Har han en bedre SMG? Jeg har en airbending, du godt må få. Vent, jeg har keycardet til stationen. Ja. Jeg tager lige det her medkit. Løb! Løb! Der er flere mennesker her. Åh nej, det er jo det her. Skal vi ikke lige først flygte dem? Eller løber på vejen I don't know. Der er et eller andet til at arbejde. Flowberry fish! Nu er den her stealth-en. Giv mister eine stealth. Julie, kom. Vi går herhen. Der, fordi der er nogen her. Ja, det kan jeg godt se. Ja, godt. Hvad er det, du kan se det? En, to. Another one. Waterbending! Er godt! Ja. Jeg er flowberry fish. Oh my Ja. god. Oh my god, jeg skal lige til at sige noget, jeg ikke må sige. Ja, det. Oh my god, jeg Som hopper jeg langt. altid plejer at sige noget. Kom. Men jeg skal lige hyre. Der er også sådan en god bil. Ikke hyre endnu. Nå, okay. Hvor skal vi hen? Julie, hvor går vi hen? Hvor er et sikkert sted. Vil du ikke have den der airbending? Nej, jeg har noget mere. Nej, det var det. Ja, der står vent. Ja, der er en earth. Men jeg har ikke en... Ja, hvor var airbending? Den er der. Det Vi er den, kan jeg godt tage havde. airbending. Jeg havde allerede airbending. Jeg havde airbending, altså. Jeg har ikke airbending, Julie. Jeg gav dig min. Der er nogen! Wow, Sapanja! Hvordan døde han ikke det der? Dø til airbending. Hvad? Han hacker. Jeg ramte ham flere gange 180. Au, det gjorde lidt ondt, kan jeg sige det. Det var lidt træls. God damn it. God damn it. Jeg tager ready op. Ja. Han var der også bare træls. Ja. Oh
sin R. Bare siger, Wii! But what he doesn't know is that there is a person on top of the hill. Der var seriøst en person, der bare var sådan lige foran ham, lidt væk. Og så, huh? Are you blind? Or what? Are you blind? Jeg føler lidt, han var lidt blind. Ja, det føler jeg. Jylla? Hej. Hvor lander vi? Jylla. Vi lander. Vi tager søvn. Derfor lander vi der. Ja. Vi tager sovs. 3260 meter væk. Hvor langt kan vi nå hen? Ikke særlig langt. Ud i vandet! Ud i vandet! Svøm! Det tror du, jeg er i gang med. Hvad nu er fake? Hvad nu er fake? Ikke mere. Goddammit. Vi nåede ikke engang over til vandet. Husk at tage chaufføren. Det har jeg gjort. Land on water from the bus. Land i vand. Oh my god, jeg har en kurs med, at jeg skal lande i vand. Lige direkte, som fra bussen. Ja, den gider jeg ikke. Jeg hopper bare ind og lander vores gode sted. Ja, der. Nej, Jylla. Vi kan godt... Men vi kan godt tage dem. Med en pickaxe, eller hvad? Nej. De lander ved bunkeren, fordi de tror, at den er åben. Den åbner jo først om lang tid. Nej, jeg har lige præcis ikke nok godt til at købe den der epic gun, hun har. Den her botten. Men det er okay. Zipline. Det er et farligt hus. Et halvt år. Easy peasy. Jule, det var dem, der landede der, hvor det var, vi skulle lande. Altså det... Så dem dræbte jeg. Hvad er det, der står og danser? Jeg kan høre musik. Musik? Ja, det er bilen. Det var bare bilen, der lavede musik. Hey! Ho! Det var lidt mærkeligt. Flowberries! 2 flowberries. Where in the world? Jule, jeg kommer hen til dig i min bil. Okay. Eller kommer du hen til mig, eller skal jeg komme hen til dig? Nej. Hvad gør jeg? Jeg kommer. Oh my god, Flowberry Fizzy. Vi mødes på halvvejen. Okay. Jeg har en bil. Jeg har en sniper. Goddamn. Og jeg har en epic, shotgun. Jeg har, ja, okay. Du nu har holdt den inde. Kom der så. Nej. Det er dejligt at blive der. Du prøver at komme ned, hva'? Jeg var prøve at køre mig ned. Okay. Du har taget mit bil, den tyveri, jeg melder dig til politiet. Hvad for et politi? Fortnite politi? Ja, jeg melder dig til Epic Games. For hvad? For at køre mig ned og stjæle min bil. Ja, virkelig godt. Der er nogen her. Hallo.
person død. Ja, I know. Ja, der er også en nede under taget. Han er død. Hvilket tag? Det er det ikke. Ja, lad os gå hen og tage sovs. Sovs. Der er nogen her. Er der? Der er nogen oven på det her tag. Er der? Der er nogen her. Er der? Ja, ovenpå. Tag sovs, dræb ham. Dræb hans statue. Pas på. Statue. Ja. Jeg ved hvor han er henne. Han er næsten død, han er så low, bare der er sådan en ting til at komme op. Introduced him to gravity, han døde af gravity. Så ved man også, om man er dårlig. Jeg hopper lige heroppe en gang, kan jeg sige dig. Han er død. Eller han er halv død. Men nu er der minions, så. Ja, men han har jo 2 liv. Au, okay, de læser op. Nej. Jutta. Hvor er han? De der bots. Han er nede under mig. Han vinder. Hvad? Han minder om Hulk. At det der... Ja. Jeg har... Jylla, pas på! Jeg har dig! Løb! Væk, Han laver væk. Det ser dejligt ud, det der, Jylla. Jeg kommer bagfra ham. Hvad er sovs? Doctor, look at me! Look! Let me get a closer look at you. Han er død. Han er død, Jylla. Er han død? Ja, han er død. Jo, medaljen, siger jeg bare. Nå, det passer jo også perfekt. Fordi min sniper er ude af skud nu. Det er også bare træt. Så gør jeg lige sådan her. Oh my god, vi har 2. Party. Det er ligesom når at de vinder i Formel 1, Jylle. Så står de også bare og skyder sig. Sådan der. Ja. Giv mig din sniper. Jeg elsker sniper. Den har ikke så. Og jeg har 6. I det mindste har jeg da en anden en. Lad os så gå motorcyklen. Hvor er den hen? Der var. Jeg kører, sagde jeg. Jeg kører. Okay. Nej, jeg vil køre. Aha. Ses. Du kører. Okay, jeg kører. Ui. Som jeg sagde, jeg kører. Vi ikke bare lave et map, hvor der er en masse motorcykler. Og så kan man bare... Der er nummer. XP. XP. Hvad tjener jo ikke XP? Jeg tror bare, at vi tager derhen, ikke? Jyller. Altså, jeg har kun 2 gange. Jyller. Okay, jeg er god. Ham der Hells er low. Løb hen og dræb ham. Hurtigt, han healer. Nej, han står bag bunkeren. Bag åbningen. Lige der. Wow. Ja. Han har healer. Han bruger R. Ja, tak. Du er god. Du er så god. Du er simpelthen min gud. Hey. Der er endnu en. Asper, lad mig bare hilse. Der er endnu en her. Han er der. Jeg har dårlig det. Nej! Har du ikke et
shotgun! Nej. Okay. Jylle! Jeg er ved at dø! Jeg er ved at dø. Jeg havde 22 liv. Goddammit. Shiver me timbers. Nej, Jylle. Og nu kommer... Ned! Ja, jeg gør lige sådan her. De har dræbt ham der er i Brawlers Battlegrounds, Jylle. Oh my god. Jeg har fået min yndlingsgun i gylden. Hvad er det? AK. Nej, ikke Den der lige har lavet på. Så har jeg et par bananer. Køb bananer! Okay, bananer. Jylle, det er køb bananer. Copyright bananer. Jeg har også en banan, Jylle. Banana! Banan. En Frenzy Auto Shotgun. Eller vil du helst have den her Gatekeeper? I lilla. Hvad vil du helst? Ja, det der, det... Okay, den her, den er meget lyder godt. Den her, der skal lige have... Den her der. Den der... Den der, så siger vi... Den her. Sådan der. Ja, sådan der. Nu klar. er alle mine guns. Jeg er klar til at... Dræb folk? Ja. Der er mig. Der er det dig, der har motorcykel? Ja. Hvad på mig? Jamen, står Ja. Jeg er ude. Og desuden, har du noget shield? Jeg har min Flowberry Fizz. Ja. Okay, jeg kunne godt bruge noget shield. Jeg har en. Champagne! Wow! Er du klar, Jylle? Jeg hopper bare ud over det her. Oh my god, så mister jeg lige mit speed. Okay, der er en, der er død over ved huset. Skal vi ikke lige hurtigt luge? Eller er det en trap? Jeg tror ikke, det er en trap. Eller er det? Man ved aldrig, om det er en trap. Du! Dræb kylling! Jeg har endnu en Flowberry Fizzer. Oh my god, den fisser meget. Okay, nej tak, Jylle. Ja, okay. Ja, okay, vi hopper derned. Vi hopper herned. Hvor ned? Køb bananer. Her. Jeg ved, jeg hørte nogen skyde det her. Jeg mistede mit hop igen. Da du sagde det der, så lød det lidt som om, at du er fra Norge. Jeg hørte det en skyde her. What? Nå, men ikke engang Der er løgn. en, der skyde. Det lød fucking nordisk. Særlig nordisk! Hvad fanden man kalder det? Det lød som om, at du er fra Norge. Nå, ja. Der er en på den. Jeg kommer. Tag din R væk! Help me make the one stop bleeding. Har en sniper! Har han en sniper? Jeg har en sniper, men det er jeg også. Og jeg er god til at snipe. En af dem er død. Pas på! Det gør. De er her. Goddammit, hvis der ikke havde været en væg der, så ville jeg seriøst have ramt ham. Granat!
Han er næsten død, såsen. Han er død. Hallo! Mjaus! Miau! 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 Ja, Ja, manden er ja. død. Nå, nej! Bla bla bla. Ask about Fancy my auto-shotgun i gylden. Har du noget healing? Ja. Du er blind, så er der noget mere der. Eller du også bare lige kunne tage dig noget salados. Sådan der, nu er jeg Check, check, check. sure. Jeg hopper lige hen og henter mig en bil, på grund af der er en bil her. En rimelig sej bil. Se. Det var ikke sej overhovedet. Farverne. Nej, Duki! Wow. Han. Du ødelagde mit vindue! Elmo, din fucking nok. Har vi en bot? Ja, jeg har en ny. Jeg tror, den er død. Sorry to say. Hvorfor? Dem, der havde gunnen for Brawlers Battlegrounds, de havde ikke medaljen. Medaljen ligger stadigvæk derude. Men der er nogen her. Ja, det har jeg godt hørt. Bag dig. Han er død. Der er endnu en her. Også død. Vi er så gode. Jule, der... Ja, vi er jo stadige. Er vi? Ja, det føler jeg i hvert fald. Giv mig that chest. Endnu et medkit. Og der. Og der. Nu er jeg oppe på et tag, og kan sidde og kigge ud. Jula? Hvordan kommer man Hvad? derop? Jeg har tror, mit... jeg har en. Nej. Jeg har jo medaljen, så det går sådan til det, jeg kan hoppe højere. Det er Der er en lille sniper her. jeg har allerede sådan en. Hey. Så. Stop ikke. Ja. Der er flere lille sniper. Flere? Hvor Ja. mange kan der lige være Der her? ligger også en. Det er... Jule, nu gider jeg ikke at høre bare. Kom. Ja, okay. Vi skal op og se, om der er nogen heroppe. Det er der. Ja, det er der. Ja, der er nogen heroppe. Eller er der? Jeg kan ikke se. Jo, der er en her. Han har ikke en medalje, eller har han? Nej, det har han ikke. Det, okay, de er et hold. Fuck det, de er et hold. Bare hop væk, Jule. Okay. Ja, okay, godt. Kan vi tage den her? Jeg tror godt, at der ikke kan nå den her nu. Ja, det kunne vi godt. Ja, jeg kan ikke nå den. Godt. kan ikke nå den. Der er nogen her. Nej, det siger du ikke. Han har en green goblin. Han har en glider. En glider. Og når han har sådan en. Der var en, der skulle efter. Det er nok dem, skal se. Og der er, de har også airbending. Og de er bag lige i numsen af der. Så vi numse. Hvad?
Nu, de er her stadigvæk. Stadigvæk en numse. Jeg tror ikke, vi tager ham. Han er lige her, og han er en så også, ja. Og han er ude i stormen nu. Han er død. Og nu er han ude igen, og han har også en mate. Jule. Woohoo! Nah, mit terrible aim. Nå! Hvordan du sagde det der, nu er jeg også terrible aim. Men ham, den ene, han er low by the way. Playoplads. Ja, Jule, jeg tror, du var på den her video. Ja. Ja.